Hej og velkommen til Skovstriks juleblog 2023 den 14. december. Jeg tror, jeg har taget den her intro cirka 5 gange nu. Det er åbenbart meget svært at komme i gang i dag. Og det til trods for, at jeg ellers synes, jeg har gjort mig selv lidt mere festlig, end jeg lige plejer at være der en dag en bjælle på, så jeg kan sidde sådan lidt. Og det er også derfor, vi er kommet lidt langt væk fra hinanden i dag, fordi hvis vi skulle tæt på hinanden, så skal jeg sidde sådan og dukke mig, for at vi får hele hovedpynten med. Og det her, det er også sådan lidt, det er sådan lidt helpagteragtigt, ikke også? Og så, eller i hvert fald i starten, hvor hun sådan ligesom kom tættere og tættere på kameraet. Ikke heller. Ja, det ville bare se lidt mærkeligt ud, hvis jeg sad her. Så jeg tror lige, jeg trækker mig her tilbage. Og så må vi nyde hinanden lidt på afstand. Det er ligesom dengang, der var corona. Så nu holder vi en sikkerhedsafstand, så er der ikke nogen, der bliver syge. Selvom jeg nu altså ikke fejler noget. Skål og glædelig jul. Og det er dejligt at se dig igen. I går var jeg til Lucia-optog. Knægten gik Lucia. Og det var bare sådan en fin start på dagen. Han gik Lucia på skolen. Man bliver så stolt. Der var virkelig så fint og så hyggeligt og så højtideligt. Så det var en dejlig oplevelse. Bagefter så kørte jeg i skoven og gik en lille tur med hunden. Og det er sådan pænt. Det var pænt koldt. Så på hjemmevejen der kørte jeg ind omkring Frelsens. Jeg ville egentlig have haft en kop kakao. Bare fordi jeg virkelig frøs på det tidspunkt. Men så havde de her chokoladetunger, og dem har de jo forskellige udgaver af. Og de havde så tilbud på 18 af dem, og jeg skulle jo egentlig bare have et par stykker. Men kender du ikke det med, at så er der et godt tilbud, og så står man der og tænker, okay, jeg skulle måske kun bruge 4. Men jeg kunne jo lige købe 18, fordi det er jo meget billigere, hvis jeg køber 18, i hvert fald per styk. Og så kan det godt være, at jeg får det mere med hjem, men ja. Men jeg endte med, og jeg holdt mig selv i skind og købte kun 4, så jeg er faktisk meget, meget stolt af mig selv. Så jeg har 4 tunger for Frelsens. Og hygge mig med her, mens vi snakker sammen, så du kan tage lidt ui. Jeg er lidt forfaldet til dem. Det er den almindelige mørke chokolade, og så er der dem her. Det er dem med salmiaklakris. Mums! Og så er der den her, det er sådan en med en lys chokolade med noget karamel eller sådan noget i. Det er virkelig godt. Så skål i noget julegodteri. Jeg sidder ikke og strikker i dag. Og det er den simple grund, at jeg ville dreje en hæl i går på min lånesokker her. For jeg tænkte, det var ved at være på tide. Og der er nemlig nogle af jer, der har skrevet, hvor mange streger I plejer herop. Så jeg tænker, at nu måtte det være tid til en hæl. Så den har jeg lavet. Jeg laver en helt almindelig, hvad hedder det? Sådan en, hvor du strikker ned, og så laver du nogle vendepinde, og så samler du op langs siderne, og så strikker du henad. Jeg ved godt, der er alle mulige fancy-pansy hæle, og man kan nørde sig selv ihjel med hæle. Det rager mig en høstblomst. Særligt fordi, at jeg har prøvet en hel del hæle. Og der er ingen, der sidder lige så godt som den her. Så jeg holder mig til den gode gamle. Plus den her, den kan jeg i hovedet. Så jeg skal ikke sidde og kigge på en masse ting. Jeg skal ikke sidde og tænke på, åh nej, hvordan er det nu lige, jeg laver en hæl. Så jeg holder mig altså til den her, fordi den sidder skide godt på mig. Den her, eller en bundehæl. Hvad hedder det? Afterthought heel. Tror jeg, den hedder på engelsk. Den der, hvor du bare strikker en tube, og klipper du lige op, og så samler maskerne op, og så strikker en hæl, ligesom du strikker en tube. En af de to, de sidder begge to godt på mig, og dem holder jeg mig altså til. Og så ved jeg godt igen, at der er nogen, som der tilbyder andre hæle. Det gør jeg ikke. En god gammeldags hæl her holder jeg mig til. Anyway, jeg ville dreje den her hæl i går. Sådan jeg var klar til. Og så strikte jeg den 13. Indtil jeg så fandt ud af, at det faktisk var den 14. Så ja, så kan du se, at jeg var faktisk allerede kommet lidt ned i den lyserøde her, som egentlig er den 15. Så jeg kan ikke strikke videre på min lånesokker lige nu, også fordi jeg har lavet præcis samme nummer på sok nummer 1.
eller sok nummer 2, alt efter hvad vi kalder den her sok. Så den anden sok, så ja. Men jeg er stadigvæk med i sokkerne, og det er jeg egentlig ret godt tilfreds med. Det ligner mig dårligt, at strikke et par sokker på den måde, men det fungerer altså lige nu. Så det er lidt et problem, når jeg har dem her, fordi jeg har faktisk ikke tid til at snakke, så du må fylde lidt snak ind imellem her, mens jeg lige tykker lidt. Fordi man kan ikke være sådan en halvspist egentlig. Det duer bare ikke. Dagens julekalender. Og dagens hovedpynt, prøv lige at se, er den ikke festlig? Vi tager den lige en gang mere. Jeg tager lige lidt bjælleklang her. For det kan man ikke leve uden. Det er jo den 14. Downton Abbey. 14. december. Glorious Walls of Downton. Og den her, det er altså også en af dem, hvor jeg er lidt lost. For jeg kan ikke lige komme i tanke om en situation helt præcist, hvor man siger, det er her, det er lige her, den her, den hører til. Så jeg bliver nødt til at tage den her som en generel hyldest, hvis om du vil. En generel hyldest til Downtons. Ja. De omgivelser, man har, når man kommer ind. Og jeg har det sådan, det må være den der med, når man kommer ind, så det der store rum, hvor trapperne er opad, og det er jo bare, det er så grandiøst, og ja, det er et enormt stort rum, men samtidig så gør udsmykning også, at det er et varmt rum. Det er nogle varme farver, det er nogle dybe varme farver, der er brugt der. Det fede ved interiør på det tidspunkt, det er, at det er relativt tungt og ret godt sådan, gennemfarvet. Altså, det er ikke sådan nogle blege farver, der er. Så jeg tænker, at det her, det er noget, der er gennemfarvet. Noget, der er lunt, har nogle varme farver, og noget, som er gennemfarvet. Så, men som sagt, jeg er i tvivl, fordi jeg ved ikke, jeg kan ikke helt sætte en finger på det, og jeg må også indrømme, at nu kommer vi til den del af Downton Abbey, som jeg ikke har, altså jeg har jo set det hele, og jeg har set det også et par gange, alt det hele. Men ja, den her kan jeg altså ikke lige sætte finger på, at det er der, den hører til. Det er heller ikke sikkert, at der er et sted, den hører til. Nu må vi se. Vi åbner den. Og jeg kom lige sådan til at gøre sådan her, men jeg nåede faktisk ikke at se farven andet end... ja. Lad os se. Grå og grå. En varm grå. Varm gråblå med gyldent isæt. Måske endda er det lidt grønligt også. Altså, nu bliver jeg nødt til lige at have noget lys her, ikke også? Det er det værste ved at optage, hvor det ikke er helt af dagslys. Det kan godt være lidt svært selv lige at se. Jeg tror faktisk, at du får en bedre farvegengivelse. De er måske lige lidt sådan mere varme i farverne, når jeg holder dem op her. Fordi jeg har ring light på, og der har jeg altid farven sat til at være lidt lun. Sådan, det er en lidt gullig farve. Og det er simpelthen fordi, jeg synes, det hele bliver så koldt at se på, hvis jeg har det naturlige lys, ringlight sat til naturligt lys. Så du får lov til at se det, hvor det lige er. Den er nok lige en squeez lunere end i farven, end den er i virkeligheden. Men det er nu godt nok ikke. Jeg tror ikke, det er meget. Det er det godt nok ikke. Hey, kan vi lige få... Der. Den har det lidt med lige at overbelyse den der, men nu kom vi ned, hvor der
Man prøver lige at se den der grønne, der også er, og så sådan en mørke en. Den er altså... jeg vil sige, de sidste... Det her, det er den femte nu i streg, hvor vi begynder virkelig at ramme skovstrikfarverne. Dem her, som jeg elsker Dorit for at lave de her farver. Og scheisse, i går så jeg, at hun er begyndt at farve på Rauma Vams basen. Det er jo den tykke uld, de har. Den er rigtig, rigtig fed til... Den kan sådan erstattes med... Eller den kan erstatte Alafos. Den er bare spundet på en anden måde. Men den kan godt erstatte Alafos. Og hun har farvet sådan en... jeg tror, hun kalder det Cosmo Skov. Cosmo Forest farve på den grå af Vams. Nøj, den er flot. Den er lige meget. Hun havde lavet den der, hvor det var meget spæklet i meget klare farver. Super, super fin. Ikke helt mig. Men den her, hvor den er sådan lidt dybere, grønlig, lilla. Øj, den er bare så fin. Puha da da. Det er så tæt på, at den bliver klikket hjem, fordi den kan man da næsten ikke gå næsen forbi. Lade gå næsen forbi. Men jeg burde jo holde mig i skinnet, ikke også? Altså, det er jo dyr nok måned, som det er. Men jeg har faktisk ønsket mig gavekort til Ladybug. Jeg ønsker mig tit gavekort til diverse, hvad hedder det, garner og garnfarver, fordi dels kan jeg godt lide, at vi støtter vores håndfarver, og det vil jeg meget, meget gerne. Og så er der også det der med, at man kan gå ind, når der lige er det, man rigtig gerne vil have, og så kan man bestille det, uden at man skal have penge op ad lommen. Det er bare en fantastisk gave, synes jeg. Undskyld, jeg skulle lige hoste. Tus i halsen, så viser jeg skål. I øvrigt, så vil jeg lige sige, at der er så mange, der ligger syge, og god bedring til jer alle sammen, fordi jeg synes godt nok, at der er meget sygdom for tiden. Vi har i familien her. De tre andre har ligget syge ret meget. Jeg er sluppet. Så det er noget, vi godt kan nikke lidt af og lave lidt julebjælle klang over. Ej, jeg synes altså, det er fint, det her hornbånd. Nå. Dagens sweater. Jeg blev vist færdig med Downton. Dagens sweater. Og du kan faktisk lige se heroppe, at fedene, de hænger her. De forskellige julekalendere, jeg nu engang har. Hvor meget kan vi se op? Og man kan måske lige... Downton hænger helt øverst, og det der, det er Elton John. Prøv lige at se, hvor flotte de er. Er det ikke fantastisk at sidde og kigge på? Altså, jeg burde jo vende mig selv om, når jeg ikke potter og snakker med dig, ikke? Og så burde jeg jo vende mig selv om, så jeg kunne sidde og kigge på dem. Det er, som de synger i den første af Nissebanderne, en fryd for øjet. Gør dig blid og fornøjet. Du kniber øjet i og tæller 1, 2, 10. Skål. Det var det med sangen. Nej, jeg var i gang med det med trøjen. Det er en sweater. Og jeg snakker med maden. Man må ikke snakke med mad i munden. Men man må gerne snakke med godter i munden, julegodter i munden. Det er en undtagelse. Og der skal være undtagelser til hver en regel, ikke? Det nikker vi på hovedet af. Det bjæller vi lidt på hovedet af. Man kan ikke høre, at jeg keder mig lidt i dag, vel? Anyway. Dagens sweater. Det er Island. Scandia. Opskrift. Og jeg tror, den hedder Islander. Noget af den stil. Den har det her meget, meget klassiske mønster, som du kan finde utrolig mange trøjer, der har meget klassisk rib med skifte farverne, og så det her mønster af 1-2 mønster. Det der mønster. Og det er bare det mønster hele trøjen igennem. Den er strikket rundt, så du starter med at strikke heroppe i skuldrene. Du klipper
op, sådan du får den her hals. Du klipper op i ærmerne, så du laver påsatte ærmer. Og så den ellers bare rundt, rundt, rundt. Og det her, det er altså en gammel sweater. Meget, meget gammel sweater. Men jeg kan huske, da jeg strikkede den, der gik det faktisk. Selvom at det er farve, mønsterstrik hele vejen igennem, så er det bare så nemt, og det er meditativt. Og så har du de her to omgange ind imellem hvert mønster. Og det gør bare, at du tager lige to omgange, så skal du lige have mønster. Vi tager lige to omgange mønster. Og så skal jeg også lige have de to omgange glat, fordi det kan jeg lige så godt lige tage med. Så jeg oplevede egentlig, at den her, den gik ret hurtigt at strikke. Dels fordi, at der sker noget relativt ofte. Og også fordi, den har lidt det samme effekt som selvstribende garn. Jeg skal lige have en omgang mere. Undskyld, jeg skulle huske igen. Jeg skulle lige have, man skal lige have en omgang mere, fordi nu sker der snart noget, og nu sker der noget andet. Og det, det holder sådan ligesom koncentrationen, det holder lige fokus på det. Så en enormt fin sweater. Og jeg kunne godt finde på at strikke den igen. Det fede ved den, det er, at den er lavet i en fingering garn. Jeg har strikket den i G-ulds, New Zealands glamuld. Altså, jeg tror, at vi kan konkludere, at jeg har strikket allerflest trøjer i Scandias design, eller klassisk islandske sweater, dem har jeg altså strikket en del af. Men jeg har strikket ret mange Scandias sweater. Jeg synes bare, de sidder godt. Og så har jeg helt sikkert strikket rigtig, rigtig mange sweater og så videre i New Zealands glamuld for guld. Ja, det må man bare konstatere. Nå jo, jeg skal nok lige sige, New Zealands glamuld, det er bundfarven, den her grå, og kontrastfarven, det her lilla, det er en skotsk uld, som er farvet af Maiden Aunt i, ja, som er en skotsk håndfarve. Ja, som sagt, en rigtig, rigtig gammel sweater. Den er enormt behagelig at have på, fordi den er strikket i tyndt garn, men den har mønsterstrik hele vejen igennem, så den er relativt varm, selvom at den er i tyndt garn. Den er mega, mega god til at have udenfor og ind under en jakke, når det er koldt, og det er også det, jeg bruger den mest til. Jeg bruger den ikke i festlig sammenhæng. Det er sådan en, nu skal jeg have et godt underlag på. Så er det den her, og så en tyk sweater udover. Så er det bare virkelig lækkert, og så har man varmen. Det var da en sweater. Så kommer vi til dagens Elton John. Og det er Nikita. Den har jeg hørt før. 14. december, Elton John, Nikita. Jeg er ikke sikker på, at jeg har set musikvideoen. Hvis det her er musikvideoen, det kan jo også være en live performance. Men nu må vi se. Ud at se med DSP. Nej, nej, nej. Jeg har jo glemt Dorit for Hulanda. Jeg har jo glemt, hvad hun siger om Downton Abbey. Det var bare fordi, nu synes jeg, at jeg var så godt i gang åbenbart. Lad os høre, hvad Dorit siger om den her Glamorous Walls of Downton. Hun skriver: glædelig 14. december. Glorious Walls of Downton. Denne her skal tages helt bogstaveligt. Generelt er jeg lidt besat af flotte overflader, såsom murer, jernplader, skovbund osv. Når man kigger godt efter, er der ofte så utrolig mange farvenuancer. Slottet er bare så vanvittigt flot i sig selv, og hver gang man ser det i serien eller i filmene, så ser det forskelligt ud alt efter, hvordan lyset er. Dagens fed er sådan, som jeg ser murene i Downton Abbey for mit indre øje. Det er et af de mere neutrale fed, men tag ikke fejl af de mange lag af farver, der er lagt på, og jeg tror, den vil strikke rigtig flot. Der er i alt fald flere af de andre fed, den er bedste venner med. Det kan jeg da. Leg. Det så jeg, da jeg legede med sammensætningen undervejs. Så det er udendørsmurene. Anyway, det var ordene om det fede Glorious Walls of Downton. Vi kom lige tilbage til det, fordi
Det havde jeg lige glemt. Der var den. Og det beklager jeg. Men man kan godt se, at Dorit har været i gang med at lægge lag på lag på lag for at få alle de farver i. Og nu hører jeg Nikita. Nå, så fik jeg set musikvideoen Nikita til Nikita. Jeg har altid tænkt, at sangen den jo beskriver en, der er forelsket i en anden, som den person ikke kan få. Jeg har aldrig tænkt, at det var en grænsevagt, hedder det vel, til Vesttyskland. Det er i hvert fald det, videoen den viser, at Elton John han kommer fra øst og er simpelthen så forelsket i hende, og hun arbejder som grænsevagt der. Og derfor så kommer hun aldrig til at være sammen med ham, fordi det er jo en umulighed at så kunne mødes, fordi han er i en del af verden, og hun er i en anden. Og indimellem så er der lige de her scener, hvor de har det så hyggeligt sammen, og så godt sammen. Og og det kommer bare ikke til at ske, fordi det er en umulig kærlighed. Så det er jo egentlig en umulig kærlighedssang. Som det er egentlig en... Jeg kan godt lide musikvideoen, den fortæller en historie, som kan puttes på den her sang. Jeg ved ikke, om sangen er skrevet med det her i... Altså med en grænsevagt. I tankerne, det er ikke sikkert. Jeg tænker måske bare, at det er en umulig kærlighedshistorie. Men det kan godt være, at det er det, den er lavet. Men omvendt så er der selvfølgelig de her, som laver musikvideoer og instruerer dem osv. At de vil lave selvfølgelig også, hvordan de kunstnerisk vil udtrykke sig i forbindelse med at lave en musikvideo. Nikita, den her, hun er jo grænsekiosk, hun er i den her, det er meget gråt ved grænsen, hun er i mørkegrå, og de her soldater, og pigtråd, og muren, og han kommer i den her røde bil og prøver på at komme ind. Men igen, jeg er jo så farveskrækket, nej, det er jeg ikke, men jeg er jo til de her dybe farver. Jeg tænker, det her må være en grå. Men lad os se. Det er en lilla. Ikke meget gråt i den. Det kan godt være, at der er et lilla outfit i den her sang, som jeg ikke lige har bidt mærke i. Det er der garanteret. Enormt fin fed. Endnu en gang har jeg svært ved at følge farveinspirationen for videoen. Men pænt farvet. Og det må jeg sige generelt med Elton Johns. Der har jeg svært ved at så guide mig ind på de rigtige, eller på de farver, som der er kommet frem. Ved de forskellige sange. Men det gør ikke, at det ikke er nogle smukke farver og nogle flotte fede og så videre, der er lavet. Og så vil jeg sige, at begge de her to kalender, de er så gennemførte. Det her med, at der er tema på, og jeg må også sige, at Elton John, når man nu har med musik og musikvideoer og så videre, så synes jeg, det er helt eminent godt at have en QR-kode, sådan man får sat en video på, på det her. Fordi der kan man sige med Downton og med Outlander sidste år, med Matador for den sags skyld, som Birk lavede, der har man nogle billeder i hovedet. Men det er altså meget, meget sjældent, at jeg sidder og ser musikvideoerne i hvert fald. Så på den måde synes jeg, det er fedt, at... at på den måde at blive guidet til, hvor kommer det her fede fra.
Om jeg så kan helt score mig ind på, hvad det er fra musikvideoen, der har inspireret fedt eller ej, det er jo egentlig underordnet. Men det var Nikita, som ser sådan ud. Og det var The Glamorous Walls of Downton. Dagens to. Fed. Og så kunne vi jo godt sidde her og snakke meget mere. Det kunne være mega hyggeligt. Men jeg tror også, jeg vil ligge på. Det er som om, vi snakker i telefonen nu. Det kan da også være, vi gør det. Det, jeg ville frem til, det var, at jeg tror, jeg takker af for denne gang. Jeg håber, at du har nyt at se med. Og som altid håber, at du har lyst til at se med igen i morgen. Ja, tak for nu. Kan du have det rigtig godt til, hvis vi skal. Det er sjovt, jeg skal ligesom have den her afslutning, eller så har jeg ikke færdiggjort afsnittet. Så kan du have det rigtig godt til, vi ses igen. Hej hej.